I skal bruge en fatning og en pære. I skal bruge 6 ledninger med krokodilletænder. Så skal I bruge 6 batterier. Og en popkasse som hus. Så skal I tage et batteri og 2 ledninger med krokodilletænder. Tag så 2 nye batterier og sæt den ene på ledningen. Bliv så ved med at kombinere ledning og batteri til alle 6 batterier er brugt. Så burde pæren lyse. Klip så en dør i huset.